drive den hele dag. Du behøver ikke kniv? Nej. Okay. Jamen, så kører vi. Ja. Nu som jeg også kan lave den af. Ja, det gik fint. Det bliver super godt. Ja. Skal vi lige køre kameraet lidt mere over til dig? Ja. Lille. En lille kende. Sådan der. Så bliver det rigtig godt, Kim. Ja. Er du bare klar, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Du har ikke gjort nu. Ja, det er selvfølgelig. Ja. Jamen, så lad os bare æde lortet. Ja. Cheers. Cheers. Ja, det er godt. 1, 2, 3. Okay. Carolina Reaper. Nej. Det er også stærkt. Mm. Okay. Du skal lige have den af. Prøv at tage den af. Jo, så kan du ikke gemme dig. Okay. Den er hissig. Det var bare med det samme. Kan et eller andet af det her? Ikke rigtig, nej. Noget kan det. Ja, det er sådan en nice flavor, ikke? Den er hissig. Shit. Du må gerne prøve den der cola, eller? Ja, prøv lige op. Ja, den gør ikke så meget. Godt. Ja. Uha. Ja, et eller andet. Ja. Ja, for helvede. Shit. Det var så det her, din datter også prøvede. Mhm. Shit. Umenneskeligt det her. Men det er Scorpion trineret. Hvad er det? Nej. Carolina Reaper. Nu snyder du mig. Det er den stærkeste. Jeg synes, det der nice flavor der, det er sådan lidt opreklameret. Mm. Ej, nej. Jeg skal lige pusse næse. Ja. Er den god yoghurt? Ja, den er faktisk god til det. Der er lige nogle sekunder cylindring, når man får det ind. Jeg tænker jeg måske meget ret. Scheisse.
kage før og efter. Ja. Kim er ikke blevet snydt. Nej, jeg har fået... Han har prøvet at være flink, men han er ond med mig. Ja. Og det er virkelig rart med yoghurt. Ja, det er det. Det giver sved i overskægget. Ja. Og i morgen, så giver det sved i røvskægget. Ja. Det var den sindssygt lige i starten. Det var bare første gang jeg tykke i den, så kom det bare. Min tunge er stadigvæk helt fucked. Ja. Shit. Det hjælper godt yoghurt. Au. Puha. Den var hissig. Er du glad for, at jeg var så sød, så jeg købte yoghurt? Ja, det var fandme en lifesaver, det der. Hold da. Men det kan jeg simpelthen se, at folk synes, det er sjovt i. Sidde og spise dem her. Nej, hvor det godt med yoghurt til. Hold da. Yoghurt i den kasse, den er. Ja. Det var den sindssyg. Damn. Man spiller smart, ham der sidder rigtig og tager det cool. Jeg skal prøve noget af den her. Jeg er glad for, at det ikke der bliver så voldsomt ved i herrens tid. Prøv lige at tage en tår af den her. Det smager næsten sødt. Når du får det ind i munden. Nå, den er med at sætte yoghurt-skæg på. Ja, den er med tud. Ja, meget. Det smager meget sødt. Næsten en løber. Det er værd, man havde gerne med det der helvedes i det. Det tror jeg næsten er. Nu er kold luft inde. Så smager den bare chili og nogle bøvser. Du må undskylde, jeg snød dig. Men jeg vidste, jeg ikke fik dig til at prøve den, hvis det var, at jeg var ærlig. Var det den stærkeste, du snød mig med? Ja, det var den stærkeste. Okay. Altså, hvis vi ikke har haft en yoghurt der, så tror jeg, det havde været et problem. Så har det fandme været slemt. Den er god. Ja, yoghurt, det kan jeg. Jeg tror stadig, at piskefløde havde været bedre. Ja, det havde det nok. Det havde... Ganen, den er godt nok stadigvæk og tungen. Shit. Oh my god. Det var ikke særlig sødt. Du har haft samme oplevelse med den. Ja, det har jeg. Ja. Men ja. Jeg begynder at aftage. Det er godt. Ja. Frank er stadigvæk rimelig... Ja, det gør det.
rimelig intenst. Ja, tungen og ganen, den er slem. Shit, man. Men det er ikke så modbydeligt som i starten. Nej. Nej, det er den ikke. Så er aftenen ødelagt. Og det er i morgen også. Ja, sikkert også. Og så får man hovedpine lige om lidt, garanteret. Jeg kan mærke, der er lidt i baghovedet. Jeg har et par pine ekstra for, hvis det. Nej, det kommer nok. Så jeg vil sige, det var det. Ja. Damn. Det var fandme hissig.